Have Backstage har snakket med Frederikke Vedel, som er den eneste dansker, der spiller med i Valmands nye show. Vi spurgte hende blandt andet om, hvordan det er at være ene dansker i showet. Men først hørte vi hende om den måde, hvorpå Valmands adskiller sig fra mere traditionelle genrer som musical og teater. Hvis du laver teater eller musical eller noget, så er det jo tit og ofte den fjerde væg, hvor vi lader som om, der ikke er nogen ude i salen, eller nogen, der sidder og ser på os. Hvorimod her, der er det jo for det meste sådan, at det er helt okay. Altså mere end okay. Det er jo helst det, vi skal. Altså tage publikum ind, se på dem og ligesom se deres reaktioner og provokere lidt. Altså hvad det nu lige er, nummeret ligger op til. Det kan jeg meget godt lide, at der bliver den der kontakt. Det synes jeg ikke. Altså, det er selvfølgelig fordi, at der ikke er 2 aftener, der er ens, men så også det der med, at vi får så meget lov til at lege med det herinde. Så på den måde synes jeg, det er fedt, og man kan sådan udfordre sig selv på nye måder. Og sådan. Der er et enkelt tidspunkt på aftenen, hvor der er noget sådan Whitney Houston medley, hvor vi også bare kommer ud og sådan surprise, nu synger vi så som tjenere, hvor vi har vores sådan tjeneruniformer på. Det bliver lidt mere sådan nede på jorden, samtidig med, at det er jo storslået, altså det er jo, Whitney, det er jo ikke for sjov. Altså det er jo ikke rigtigt, jeg mærker ikke nogen forskel, altså bortset fra, at jeg ikke overhovedet fatter, hvad de siger. Men... Ej, det er ikke altså. Så vi er jo alle sammen nogle aber, så der er jo næsten ikke andet. Vi er et par stykker, som er sådan lidt bange for, altså jeg lider personligt selv af arachnofobi, og så sådan kryb i det hele taget, det er ikke det rareste. Så en dag så havde vi købt sådan nogle små kakelakker, altså selvfølgelig ikke rigtige kakelakker, som vi lagde en af pigernes stiletter, og hun skulle tage lige før hun skulle ind på scenen. Det var ret sjovt, fordi hun blev virkelig bange, altså hun fløj ned, det var så sjovt, det var fedt.